Ja, altså ulighed synopsis. På min problemformulering, den forlyder således, er ulighed et problem i Danmark. Ja. Først så vil jeg gerne snakke om en redegørelse. Jeg vil gerne redegøre for de forskellige former for fattigdom, samt den almindeligt kendte Gini-koefficient. Ja, fattigdom, altså fattigdom, ikke? Hvornår er man fattig? Og det er selvfølgelig et godt spørgsmål, ikke? Men de mest anvendte, hvad skal man sige, definitionsbegreber er relativ og absolut fattigdom. Og den officielle grænse, som er under $1 om dagen, det bliver fastsat af FN. Og det er altså absolut fattigdom. Det er, hvor du mangler alle de basale menneskelige eksistensbehov, som for eksempel mad, altså vand og tøj og hus og tag over hovedet, altså alle sådan nogle ting, som vi selvfølgelig som danskere ikke kender til. Og det får mig så frem til relativ fattigdom. Det er, hvad vi har i Danmark. Og i 2012, der blev et ekspertudvalg nedsat af regeringen. De blev nedsat til at fastsætte en officiel dansk fattigdomsgrænse, og det gjorde de så. Og det blev så 50, det betød så, at de kom frem med det her, som var 50% af medianindkomsten. Hvis du får det, hvis du får det under det i løbet af 3 år, som lige nu svarer til 103.200 kroner, så er du relativt fattig. Grænsen er reguleret selvfølgelig efter antal medlemmer. Der her vil jeg selvfølgelig gerne henvise til bilag 2, som hedder, der er 39.200 fattige i Danmark, som var en artikel i Information, som først og fremmest snakkede med det her med det nye fattigdomsgrænse i Danmark. De snakker så også omkring, der faktisk har været en stigning af fattige siden 1999. Der er til gengæld også en stor udskiftning af de forskellige grupper, og det er specielt i selvstændige. Der er også kommet flere selvstændige siden 1999. Man siger selvstændige er selvfølgelig bevidst valg, at man, når man starter op, så har man lav indkomst selvfølgelig, i de første år selvfølgelig. Og med mere end en tredjedel, de forlader altså gruppen hvert år. Så kommer der selvfølgelig nye ind, men det er altså de her selvstændige, som starter op som fattige, arbejder sig op. Størstedelen af de her fattige, de er fra start 20'erne til start 40'erne. Og omkring faktisk 70% af de her børns forældre, de fattige børns forældre har ingen uddannelse udover folkeskolen. Og her kan vi selvfølgelig begynde at snakke lidt om, for primær socialisering og sekundær socialisering, som selvfølgelig er Bourdieu og Giddens, 2 sociologer, som havde nogle, lidt forskellige, ikke modstridende, men lidt forskellige holdninger til, hvordan socialiseringen foregår. Primær socialisering, det er, hvor man skal sige, hvor du bliver direkte påvirket dine forældre. Det vil sige, hvis dine forældre ingen uddannelse har, så er du med meget stor sandsynlighed får du heller ikke uddannelse, hvorimod sekundær socialisering af Giddens idé var måske mere, at det er i vores senmoderne samfund, der bliver vi lige så meget påvirket sociale medier, skole, venner, andre ting end bare dine forældre. Og her kan man selvfølgelig sige, at den i Bourdieu måske mere, hvor han har de 3 forskellige kapitaler, kulturel, økonomisk og social. Det er måske lidt mere, den socialistiske, og hvor Giddens er lidt mere liberalistisk. Så vil jeg også gerne redegøre for Gini-koefficienten. Gini-koefficienten, det er så et redskab til måling af ulighed. Det er måske det mest almindeligt kendte og mest almindeligt brugte. Det måler graden af uligheden i en fordeling af mennesker eller individer, og det er selvfølgelig ofte anvendt i sammenhæng med formue og indkomstfordeling i lande. Og Danmark befinder sig som nummer 11 på den her Gini, på den her liste over lande med mest ulighed eller lighed. De har taget tal på 28,1 på Gini-indekset, og det er jo faktisk forholdsvis meget i forhold til, hvad vi har været nede på. Vi har i 2001 det mest lige land i verden, hvor vi så siden selvfølgelig har fået større ulighed. Og det kan der være mange årsager til, det vil jeg komme tilbage til lidt senere. Ja, så vil jeg have en undersøgelse eller analyse, og jeg vil undersøge, hvorvidt ulighed det er en negativ eller en positiv samfundsfaktor.
hvad skal man sige, magtfaktor. Potato potato. Ja, men lige samfund. Bedre et lige samfund. Der er selvfølgelig nogle konkrete eksempler. Ved absolut lighed, som selvfølgelig også godt kan gå hen og blive kommunisme, som måske er en afløber til hinanden. Det er selvfølgelig Sovjetunionen, men den kan man ikke komme ud om. Og Sovjetunionen, altså det er måske fungerer ikke godt. Lad mig lige godt sige det sådan, og nu skal man bare kigge på det sådan rent, hvad skal man sige, en sentiment med arbejde, det vil det jeg fokusere på, men der var i Sovjetunionen var der en manglende produktivitet, og der var en meget, meget, meget lav arbejdsmoral, som faktisk desværre med, hvad skal man sige, det medfødte den her tabte konkurrenceevne. Og der er faktisk meget godt simpelthen kender, men bilfabrikant til Lada, det var fra Sovjetunionen, kåret som verdens dårligste bil adskillige gange. Den blev simpelthen lavet af folk, som arbejdede for regeringen, hvad skal man sige, eller staten, statsejet firma. Og de gik altså under som følge af de her, hvad skal man sige, den her manglende produktivitet, eller hvad skal man sige, mange incitament for at arbejde. Og som en borger i Sovjetunionen sagde, de forgiver at betale, og vi forgiver at arbejde. Hvor man ligger, at de, som er staten, de forgiver at betale. Det vil sige, du fik ikke altid betaling. Og på samme måde, så arbejder bare heller ikke. Altså, hvorfor skulle du arbejde hårdere, hvis din nabo, han ikke laver noget, og han stadigvæk får det samme? Hvorfor skulle du så arbejde hårdere ham? Altså, hvis du bare kan vise den af, hvorfor så ikke gøre det? Et andet konkret eksempel, det er Kina. Det er måske faktisk det mest succesfulde eksempel på et lige samfund. Her kan man sige, der var en ekstremt mangel på menneskerettigheder. Selvfølgelig er de lige sådan rent økonomisk, eller i hvert fald sådan nogenlunde, de er blevet mere liberalistiske, der er blevet mere frihandel gennem de senere år. Dog, der er lidt flere menneskerettigheder, men hvad skal man sige, er man lige, fordi man får samme indkomst, men dog ikke, hvad skal man sige, har lige, hvad skal man sige, personlige og sociale friheder, ligheder i den måde, du, hvad skal man sige, færdes i samfundet på. Hvis du er, hvad skal man sige, samfundskritiker, så har du ikke samme muligheder som en, der ikke er. At lighed, der er historien måske bare det bedste argument mod det. Der vil jeg stå det. Ulighed er en god ting. Der vil jeg godt, hvad skal man sige, der vil jeg godt inddrage bilag 4, som hedder ulighed er ikke en dårlig ting, ulighed er en god ting. Det var en artikel i Information. Den her omhandler Anders Samuelsen, leder af Liberal Alliance. Han til en af deres møder, der går han simpelthen partimøder faktisk, der går han ind og siger direkte, ulighed er en god ting. Ulighed er en god ting, gentager faktisk sig selv 3 gange. Og i det ligger der faktisk nogle generelt tabu, man kan sige. Eva Kjær Hansen gjorde det senest i 2007. Godt eksempel, hun blev høvlet ned. Jeg ved ikke, om hun fik en næse, men hun fik i hvert fald mange verbale tæsk for, at hun gik ind og sagde, at ulighed ikke altid var en dårlig ting. Vi lavede socialistregering, men det handler om, det faktisk nuværende regering, som hedder ulighed må godt vokse, som måske lidt er lidt sjovt, fordi at en af de socialistiske, hvad skal man sige, kerneværdier, det er jo faktisk lighed i samfundet. Så at de så går ind og siger, at uligheden godt må vokse, står måske lidt i kontrast til deres generelle ideologi, men den her artikel handler i hvert fald om, at man skal have mere ud af arbejde, og det har regeringen så haft nogle tiltag og nogle forskellige ting. De har gjort noget for at få flere i arbejde, og man skal have mere ud af arbejde. De har kommet med den her startspakke om kontanthjælp og en masse reformer, som faktisk har gjort, at du har det sværere som kontanthjælpsmodtager generelt modtagervelfærd i Danmark. Der har du sværere, og det vil sige, at man skal have mere incitament for at arbejde.
De siger selvfølgelig ikke, at ulighed er godt, men det ligger implicit i, at de går ind til, at man skal mere ud og arbejde. Det er så også regeringens tiltag, så også givet et udslag på Gini-koefficienten, som jeg omtalte tidligere, så vi er faktisk helt nede på den 11. plads nu, i forhold til, at vi var på den første plads i 2001. Ja. Så vil jeg også godt snakke om den nødvendige ulighed, som er en artikel fra Berlingske. Lige kort, men den omhandlede i hvert fald, at det var hvis man lever i et lige samfund, så mister man simpelthen det her fokus på de dygtige, som igen, de dygtige er selvfølgelig dem, som ikke styrer et samfund, men det er dem, som ligesom starter virksomheder, det er dem, som finder på ting, det er dem, som innoverer, og det er det, vi som samfund lever af, det er deres skattekroner. Altså, der går vi måske glip af den næste Steve Jobs, hvis man lever af, eller så lever af i absolut lighed. Så måske, der sætter i hvert fald spørgsmål om større ulighed, det kan være positivt. I min diskussion, der har jeg gerne vil diskutere, hvordan ulighed det er en positiv samfundsmæssig magtfaktor. Her er det selvfølgelig meget lige til at tage det liberale versus det socialistiske, ikke? Hvor socialisme, det som ideologi har fokus på fællesskabet, at alle skal have samme mulighed i livet, og der kan man selvfølgelig måske i kontrast sige, har vi ikke det i Danmark i hvert fald. Altså vi lever i en velfærdsstat, og vi har faktisk gratis uddannelse, og man så må sige, alle har i hvert fald mulighed for at tage en uddannelse uden at betale for det, rig eller fattig får den samme uddannelse. Så er der selvfølgelig forskel på social og økonomisk ulighed, men er vi ikke alle sammen lige, i hvert fald når det kommer til at have muligheden for at skabe din egen fremtid. Først og fremmest så er vi alle sammen født forskellige på ren individplan. Altså, så er der selvfølgelig stillet spørgsmål, er alle mennesker intellektuelle lige? Og nej, det er vi selvfølgelig ikke. Der er nogen, som har nogle, vi har alle sammen nogle medfødte egenskaber, og mange har også. Altså, vi er alle sammen forskellige, så derfor sætter det også generelt fra naturens side, så derfor sætter det også spørgsmålstegn til om lighed, altså, kan lade sig gøre, om det er fornuftigt. Altså, det er naturligt, det er det jo ikke, hvis man kigger på den måde. Og igen, altså kan lighed lade sig gøre, eller er det et utopi? Som jeg sagde før, så er historien måske det bedste argument imod det. Og liberalisme, det er lige for inddrag, der er selvfølgelig mere fokus på individet, du er din egen lykkes smed. Og så vil jeg selvfølgelig også gerne komme med et sidste argument her, at i Danmark, der kan det officielt betale sig at arbejde, når man har 1000 kroner mere om måneden end ydelse med passiv forsørgelse. Og det ved jeg ikke, for mig der synes det lyder forfærdeligt. Altså det vil sige, det er faktisk omkring 3% af Danmarks arbejdsstyrke, som tjener mindre end en kontanthjælpsmodtager gør. Og han arbejder, han betaler sin skat. Det gør en kontanthjælpsmodtager ikke. Er det rimeligt? Jeg personligt mener jeg det ikke. Altså jeg mener selv, at man har et ansvar for ens også personlige prioriteter. Som jeg også har skrevet, så de vigtigste ting i livet, altså både når man har arbejde, når man ikke har. For eksempel at man prioriterer sit barns sko og julegaver højere end cigaretter, øl, sodavand, you name it. Og ligesom på den måde mener jeg selvfølgelig også, at man kan måske ikke komme tættere på idealet om et retfærdigt samfund. Ja, det var det. Det er sent. Godnat, Une.